har det her Clovis igen. Hola! Velkommen til Monsun TV. Ja, vi er vores værter for i aften. Det er Tasnim. Med Lena. Og jeg er så heldig, at I har trykket ind på det her program, fordi det bliver mega spændende. Ja. Og vi glæder os egentlig bare til at starte, så lad os begynde. Og vi starter med et lille socialt mediefænomen, der hedder TikTok. Og man ser dem jo tit. Og tænker, de ser mega fede ud, det kan man sagtens gøre, men... Hvordan er det i virkeligheden? Ja, det er måske ikke så let. Nej. Det skal vi se nu. If she can't clap without her hands, then I don't want that bitch. I feel like. Wait. Trying to admit, she just can't break the feeling. That sweet spot, put me in your mouth, baby, and eat it to your teeth, right? Wait, bitch. Wait, bitch. Say you got that sack, I got that sack, but ain't no ones of mine. Nope. My little bitch say I'm getting too big. Finish it, get another bitch. Got a riding dick screaming hee haw. Let me proud, girl, you a cowgirl. Tonight I don't wanna be nervous. Say he likes a good time. Go through moments when you ask how my day go. Put a puff on a blueberry. You can't touch this. Hey. Go hit a jug, I be stacking and moving. Take my man now, boo. Boo, boo, boo. Bad bitch, not committal. Help you with your career, just a little. Så let for dig og de andre. Ja, det er virkelig svært. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvordan de kan være sådan, så god til det. Altså, jeg var nu meget stor fan af dig. Oh, tak. I'm famous now. Ja. Men vi skal til noget andet, fordi hvor høj er du? 75. Dig? Jeg siger 1,78. Men der er jo nogen, som er langt, 2 meter langt højere end os, ja. Yeah. Men hvordan er den hver dag? Ja. Hvilke fordele er der? Hvilke ulemper er der? Det skal vi se en video om nu.
synes du, den er god, Hans? Ja, det synes jeg. Der er lidt sådan okay ud mandag morgen sammen. Men selvfølgelig med dansk, det var selvfølgelig sådan. Men det gik der, og den gik også okay hurtigt. Skal vi nu til det igen? Skal vi til det? Magnus, er ikke noget? Ja. Hey, Magnus, jeg vil lige hjælpe mig. Min telefon ligger der, og jeg kan ikke låne den. Jo. Tak, Magnus. Altså der er jo selvfølgelig, som videoen også viste, altså der er nogle fordele, og så er der selvfølgelig også en masse ulemper. Ja. Altså det må være svært at være studievært, hvis man er rigtig høj, fordi... Så er det bare sådan. Så ser man kun overkroppen. Ja, så højt er vi ikke. Vi går videre til... den næste indslag. Det er en gyserkortfilm. Så Halloween. Ja, så I skal måske lige trykke lidt ind til jeres pude eller bamse, fordi den er lidt uhyggelig. Yay, jeg har også en bamse.
Stille og roligt, hvem er dig? Jo, stille og roligt. Jeg er bare lige kommet fra arbejdet af. Har du haft en god dag? Ja, det synes jeg. Hvem er dig? Stille og roligt. Sindssygt. Stille og roligt. Det er bare en lang dag for tiden på min arbejdsplads. Det er fra 8 om morgenen nogle gange, fra klokken 6 om morgenen til klokken 6. Så det er en lang dag for tiden, kan jeg love dig for. Ja, det har jeg sgu også haft i skole, mand. Er du dum gymnasiet? Det er hårdt, mand. Ja, det tager mit liv indfra, seriøst. Det tror jeg gerne på. Ja, hvordan kører det egentlig hvis med dig og dame og sådan? Du ved, arbejder nå, med dame? Ja. Du ved, tiderne de er samme for tiden, fordi hun vil gerne det ene, og jeg vil gerne det andet. Og det kan jeg godt mærke. Det går godt. Altså, hun vil jo til Florida og studere, og jeg vil gerne blive herhjemme og være tæt på min familie. Så. Men tingene går godt. Altså, der er ikke noget der. Så. Det er fandme godt at høre på. Ja, det er dejligt, man. Du ved, hvordan det er. 100%, ja. Tjener, kan vi få 2 øl hernede? Værsgo, de her. Her er jeres sølv. Tak skal du have for det. Skål. Har du hørt det der med Michael Byers? Nej. Hvad for noget med Michael Byers? Jeg læste noget i avisen, ikke? Ja. Der står her, han stod af for psykiatrisk. Prøv at se her. Siger du? Prøv lige se. Bro, prøv lige se. Det står lige der. Jeg bliver nødt til at advare min søster om det her. Hun er hans søster, han har ikke været ude i 40 år. Hvad sker der, bro? Han fløj ind i hjem for okay? Helvede. Jeg har ikke tid til at forklare. Tag det roligt. Præcis. Hvad mener du? Tag din telefon. Jeg skal snakke med dig om noget meget alvorligt. Mød mig nede ved terrænet. Jeg er der om 5 minutter. Tag nu din telefon for fanden. Michael! Stop der, Michael. Stop der! Jamen, hvis det også passer dig godt, så er det jo vildt godt. Ja, ja. Jo, præcis. Kan du huske det der med Jonas? Nej, det andet sted. Ja, præcis. Det var sådan en typisk Jonas-ting. Ja. Ja. Undskyld, hvad? Ja, jeg hørte ikke, hvad du sagde.
Den var virkelig uhyggelig. Ja. Fuck, jeg hader Halloween. Vi skal bare... det kan godt være, at den var mega uhyggelig, yeah. Men det var en mega god kortfilm. Men jeg bryder mig ikke så meget om gys. Men vi skal videre, fordi vi skal til et godt gammeldags eventyr. Lille Røde Hætte. Det elsker jeg. Men det er en lidt anden fortolkning af det. Så det bliver meget spændende at se. Lad os se. Men husk at samle børnene omkring det. Ja. Yeah. Jeg stikker min kæmpe anaconda ind i kæften på dig, hva'? Jo, hvorfor ikke? Jeg gør det jo hele tiden. Nå, hvad kommer det så til at koste, hva'? En 10'er i timen. Så er du en af de dyre, hva'? Så lad du da. Ja, det synes jeg da selv. Hvad siger du til, at I tager hjem til mig og stå nu? Hvor bruger du? Men jeg spiser dig alligevel. Åh nej, men jeg har lige fået min nye protese. Please, ikke spis mig. Nej, nej. Ikke spis mig. Åh, for satan. No. Åh, oh, den elsker jeg. Ja. Det er altid godt med sådan et dejligt eventyr. Ja, altså den er virkelig god. Det er vel set den søde kamp. Også mig. Den er bare fantastisk og helt exceptionel til børn også. Men vi kan desværre ikke væle mere med det, fordi vi skal til det sidste indslag her. Og det er en musikvideo til kunstneren Machine Gun Kelly. Den er virkelig god. Så lad os se den nu. We not asking motherfuckers to care about us. We just letting motherfuckers know we coming. It's real. It's a real motherfucking movement, whether like it or not, whether supporting it or not. A real motherfucking movement, man. It's Cleveland, man. Yeah, I am the Alpha Omega, Black Flag Swanger. Fuck a driveway, I'm in airplane hangers. Me and my gang popping champagne like players. For all of them days with no lights and no cable. No one can save you, my city fatal. Make it up out of it, how can they hate you? C-L-E-V-L-A-N-D's the greatest. I like this bitch, I'll make it look like it's Vegas. We on, motherfucker, we on. The first one to blow since Bone. Think of back when I had a backpack full of fat raps. Didn't no one wanna hear my song. Motherfucker, y'all wrong. Motherfucker, y'all wrong. Made it and I never left home. Where I'm from, enemies bust up their shells like King Koopa. Roll through these streets, come up down like Bermuda. I'm just a boy in the hood like I'm Cuba. So soon as I move that, I bought me a Ruger. You come to my house, you blow loud as a tuba. I bring no bitch here, she'll go down like a scuba. All of your shits out of style like a scooter. Put all of your shits in the dish like a sewer. Make all of your bow like my neighbor's Anubis. Talk out your medulla, get hit with bazookas. Bah! Bitch! I am the Alpha, I am the Omega. What? I am the Alpha, I am the Omega. I am the Alpha, I am the Omega.
I am the alpha, I am the omega. If you ain't living your life, then you dead. And sleepers is cousin, so I shot my bed. Paranoia got me using these meds. Now I'm smoky as Chris on a Friday like Craig. Retract that statement, I'm stony as Fred. Evacuate when my homies get mad. You better pray to your God for a blessing before they make your world look like Armageddon. Knew I was trouble since I was 11. Ripped up my jeans and I bought me a leather. My friends saw me as a king like Coretta. My dad saw a son as a nuisance, a rebel. And yeah, my music sound like the devil. Turn that shit off or get out of my temple. Right after that, he go back to his kettle on vodka and drink it all up till he's mental. I have no issue, I am official. Let them come at me, I practice jujitsu. Only fear two things with three letters, dog. That's G-O-D, God, and my fucking initials. Doctors called up to the news to report to them what they discovered. Said I'm the first of a species that they call a real motherfucker. Kells. And I'm sorry if you get a lot of hits from all my followers. If you acknowledge us in any other way, the positive. But you shouldn't be hollering or talking about Superman when you live in the metropolis. And if you follow astronomy, I'm a tourist. That means I don't give a fuck what you thought of me. I walk into an interview like a lobotomy. Flipping my middle finger at everybody who watching us. Fuck that, bring the beat back. Hit a shit, mentally the body with a refact. Nah, fuck that, with a key fast. Sprinkle a little bit on the corner of my reset. Give me a minute, I took a hit. I'm tryna focus like a stigmatism. My competition, I'm addicted like the zip of my denim. They want the heat, I light them up like a pair of cigarettes. Send them, you bitch. What's your religion? I wanna know what got you seeing in a couple of seconds. I wanna see the criticism by my lyricism. When I'm in your face, ripping this rhythm up like cannibalism. It's kills. Bitch, I am the alpha, I am the omega. What? I am the alpha, I am the omega. I am the alpha, I am the omega. I am the alpha, I am the omega. I am the alpha, omega, the fuck are you saying? Fuck are you saying? Fuck are you saying? I am the alpha, omega, the fuck are you saying? Fuck are you saying? Yeah, you saying? I am the alpha, omega, the fuck are you saying? ESC Russia, you better quit playing. They start a war if you mention my name. I'm the alpha, omega, beginning and end. Hvilket brag at slutte af med. Ja. Det var mega fed musikvideo. Virkelig. Altså, wow. Ja. Ja, klapsalver. Og vi kan også lige en klapsalver til, at vores program er slut. Ja. Så klapsalver til os. klap. Men det er selvfølgelig også sørgeligt, at det er slut nu. Men fortvivl ej, fordi det kan altid, I kan altid finde os. Ja, fordi vi sender hver fredag på Kanal Østjylland kl. 16. Og vi har også en Facebook-kanal, der hedder Monsoon TV, og en Instagram, der hedder Medielinjen, og en YouTube-kanal, der hedder Monsoon TV Østjylland. Så til Snim og jeg, vi takker jer for i aften, og vi ønsker jer en rigtig god weekend. Ses! Goodbye, my lovers. Goodbye, my friends.